Hej alle sammen og velkommen. I dag der spiller jeg Mineland, og ja, jeg har taget min ven med, Alexander. Ja, afsnit 1. Ja, det er derfor jeg er i rang I. Altså, fedt nok. Er det den højeste mine, du kan være i? Nej, ikke 2 millioner. Og noget smart. Herinde i H, ikke også? Du kan ikke lige sige det. Herinde i H, der er der både guld, og der er diamonds, der er emerald. Og når jeg miner, ikke også, så er der sådan nogle blocks her, nogle fine blocks her rundt omkring. Så ja, den er rimelig god, hvis jeg lige går væk derfra. Og så er den død nu. Ikke så godt. Den er egentlig rimelig pro. Men nu prøver jeg lige at gå op til I. Så der er ikke særlig kun lidt diamonds rundt omkring. Men jeg synes altså, I den er bedst. Nu går jeg lige tilbage og får mig lidt mad. Jeg er sulten. Ja, jeg glemte at åbne døren. Jeg troede lige, det var DMI, der stod der. Men vi prøvede lige at lave en før. Det gik galt. Men i den, der lavede jeg lige golden apples og fortalte, at det her, det har altså brugt rimelig mange blocks. Så ja. Det er din starter pickaxe. Flere end dig. Jeg har 3 millioner. Hvor mange penge har du i lommen? Jeg har 3 millioner 300.000 og 30.000. Du er i gang med at mine. Ja, du skal tale lidt højere, hvis de skulle kunne høre dig. 18, Alexander. 18. Ja. Fordi han er irriterende. Ej, du er ret sød. Du er så meget sød. Så meget. Fuck. Du er smuk. Ja, fuck. Ja, jeg kommer. H eller G eller... Ja. Mm. GG, du er lige en, der vandt en lille
Ja, brug den. Fuck, den er langsom. Ja, den er meget god. Men så prøv lige at tjekke min. Ja. Hvis jeg lyder meget træt, så hvis jeg lyder lidt højt, så må jeg undskylde. Jeg er lidt nødt til at tale på hans højde, så ja. Okay, skal jeg tale så lavt? Ja, det ved jeg godt. Undskyld, det er det, kommer noget videre nu. Så. Nu sidder den i midten. Så. Ja, nu tror jeg, hvis I ikke kan høre mig, så er det rappelig rup. Numse. Jeg kan bedre lide at score damer. Fordi jeg er så lækker. Nej, jeg er ikke ulækker. Jeg scorer bare damer. Ej, sådan nogle film skal vi ikke. Der var lige en, der hed Chocoid, der vandt 15 julebomber. Det skal du måske ikke. Tak. Jeg kom til at skrive okay. Nej, jeg skal Jeg skal bruge det. Okay, til jer derude, ikke? Så Alfred, altså ham der er med, som ikke kan tale, han har lige fået droppet sygt mange stacks diamond og emerald. Og det er heldig ret fidus. unfair. Alfred, det er unfair. Haha. Nej, det gør man ikke. Det gør man ikke. Nej. Det gør man ikke. Prøv lige at se, hvad jeg skal sælge. Jeg er bange for, at jeg sælger min golden apple, så for sat. Hvis jeg skriver Samsung golden apples, hvis du skal sælge det. Oh my god! Prøv så mange penge, jeg lige fik. Ja, det er resettet. Den er for alle glowstone. Eller for alle tingene. Eller for at de ikke må mine. Tak. Så går jeg bare op i H. Okay, så har jeg så mine. Se lige, hvor pro den her mine er. Og glowstone, så man kan nemt mine ned og hygge sig. Ja, jeg tror hellere, jeg tager den her på. Ja. Og Så det burde de kunne giv høre mig lige os. hurtigt. Ja, okay. Ej, Alfred han spurgte os lige for 27. gang, at vi skulle kigge på det. Jeg kommer lige hjem igen. Okay, jeg skal... Hjem til mine hyggebi. Hej, Laurits, jeg skal lige hurtigt have... Nej, men har jeg ikke tilladelse til din grund? Jo, du har så meget tilladelse. Okay, lækkert. Du må bare ikke komme ind. Nej, hvad? Jo, ja. Jo. Så, vi har lavet butikker, se? Glowstone. Og vi skal lige lave en kælder herovre. Okay, Alfred, han har lige sat, hvor mange penge har du sat ind?
Jeg kan ikke se noget, Alexander. Og så lad os se, hvem der vinder. Det er nok ham, for Alfred, han kan ikke finde ud af det. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og det spiller! Lad os se. Det spiller. Hvis I ikke kan se noget, så er det... Jackpot på 1 million og 500.000. Wow, sikke en præmie, mand. Ja, man. Okay. Ej, hvad? Det er unfair. Jeg mangler 2,66 millioner til på. Han mangler kun 1,9. Står der. Han mangler 1,49 millioner. I kan ikke så meget se noget, så jeg tror, jeg går tilbage. Ja, jeg fik 3.000. Lol. Lol, man. Ej, what? Hvad så mand? Jeg er en mand, og jeg har en kæmpe mand. Alexander, skal vi tjekke, om der er andre de her smukke flytter? A. Jeg er rimelig dårlig. A2. Okay, dårlig. B. Det bliver bedre. C. Der er godt nok et emerald noget her. Du har ikke engang 18. Du har ikke engang 18. Og nu er det åbnet og lukket op. D. Det har jeg. Der er guld. Så hopper jeg lige fra det. Der begynder at komme noget godt i her ved E. Så er det selvfølgelig F. Der kommer jernbloks, hva'? Og G. Hvad må der er i G? Okay, ved I hvad? Jeg synes, det her har jeg altså lov at sige, det var altså ret travlt. Og så kommer vi til. Han købte nogle af mine ting, så han kunne sætte den i shop. Og så kommer vi til Ion. Men ja, vi gør. Vil I se, var der er der et emerald shock her, man får. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at sige chok, så ja. Chok. Hvad for en mine er du i? I G? Jeg er i C. C? Ja. Okay, du mødes du der. Der er emeralds. En masse emeralds. Okay. Men jeg synes, den nemmeste, det er nok H. Nej, Laurits, jeg skulle lige hurtigt vise dig noget. Det her, det er guldmin. Lige hurtigt ind på vores C. C, det Laurits! Hvad er der? Ved du hvad? Ved du hvor tavlig Alfred de var? Tavlig. Han var rigtig tavlig. Ved du hvad han gjorde? Hvad gjorde han? Han købte en hel masse ting hos mig, så han bare købte dem i sin egen shop. Han skal ikke tjene dem ud af det. Au. Det her mine, der er også ikke forklaret det gode. Ja, det går. Det må du godt. De har nok set en del af det, men altså. F det. Jeg er ikke en Marie. Undskyld til jer, der hedder Marie. Det er ikke sådan bogstaveligt, det er bare et ordsprog.
kan bare sige, at du ikke er fan. Jeg er ikke en, der bander sådan. Jo, du er. Jeg kan bare sige... Ej, nej, du. Man kan bare sige det som det. Men sådan her, man kan bare sige det på en nem måde. Ja, det er egentlig en meget god måde. Har jeg set det? Det er nok. Der er også... Det er bare fuldt op til at finde en skinning. Og så, for jer der ikke ved, hvad skinninger er, det er sådan nogle... Det er legendary ting, som jeg er. Jeg er pro til. Nej, det er mig, der. Han har allerede 5 skinninger. Vi har det 5. Der er også... Vores plan er mine igennem, okay? Vi går i gang langs kanten, okay? Ja, hvis du miner den anden vej. Godt. Men hvorfor hopper du ikke bare ned i mit hul? Laurits, vi mødes på den her række. Hej, Laurits. Farvel. Jeg er godt. Jeg sparer mine videre, fordi challenge, den er først skilling. Vinder skilling. Mega god challenge, ikke? Ja, jeg går sådan lidt systematisk. Systematisk. Det vil sige, at jeg starter et sted og ender et sted sådan mønsteragtigt. Der er været streamer. Fedt nok. Jeg vil se mange. Nej, helt ærligt, det får vi jo ikke. Men lige nu, der sidder vi rent faktisk op til at 4, jeg har uger på. Snart halv. Så den er snart... Og vi har snart spillet i mega lang tid. 17 minutter. Den er fed. Ja. Wow. Ej, smid min pickaxe. Nej, hvad? GG. Det var en lille jackpot. GG. Tillykke til dig, der har været jackpotten. Jeg håber, du ser med. Ja. Fordi jeg kan godt lide seere. Ja. Det tror jeg. Mega godt. Og I skal være glade for, at vi ikke sætter reklamer på. Fordi at vi kan nemlig sætte reklamer på. Ja, Og så får vi indmødt hver gang I ser en reklame. Og det kan jeg godt lide. Ja, og I må lige bære over med mig, hvis jeg er lidt hæs. Jeg har ikke hørt din stemme før. Hvorfor skulle de vide, at du er hæs, når de ikke har hørt din stemme før? Men altså, jeg er hæs. Eller en lille smule hæs. Så jeg må lige bære over med mig. Fuck. Jeg ved det. Fuck, hun gør. Vi optager også ret sent. Men det skal ikke... Nej, det er ikke særlig sent. Klokken er 4. Ja, men det skal ikke holde mig tilbage til at lave en god video til jer. Ja, baby. Det skal ikke holde mig tilbage. Okay, nu tænker jeg, at vi tager noget træ til taget. Ja, men der er også skal være træt. Ja, det er ikke, hvad der er noget. Er det ikke det, du sagde? Nej, Nå ja, emerald. Vi skal også have emerald. Undskyld, hvis jeg lige... Ej, Laurits, ved du hvad jeg lige fandt ud af? Jeg skal bare klikke en gang på sådan en her guld over, for at se, hvad der så sker. Hold hurtigt, klik en gang. Hold hurtigt, hold på mus. Hold på lige hurtigt på mus. Og så bare lige klik. Se! Ikke vildt? Ja, Jeg tror lige, jeg går Ej, til Laurits, vi kan lige hurtigt synge en sang. et klik. Sådan der. Her der kan jeg få rimelig mange gode års. Ja, men Laurits. Hvad? Er du så hjemme Hold med kæft. at skaffe? Og jeg kan se, hvor mange jeg får. Du ved godt, du kan bare gå ind på glowstone-minen. Altså, den mine, hvor der er mega meget glowstone. Se min. Nå nej, den er jeg. Det er ikke. Er det ikke min? Jo, det er lige præcis G-minen. Kig på min skærm. Ja, jeg går ind i.
Så jeg bare, Kevin! Hvad var det nu, man skulle skrive? Warp. Nå, jeg skulle skrive warp. W-A-R-P. Jeg landede lige min gang. Så dum er jeg heller ikke. Hov, vi har spillet i 20 minutter. Tiden går hurtigt. Men, så jeg sætter med. Skal vi sætte den til omkring 30 eller en time? Jeg aner ikke, hvor lang tid vi skal. Nej. Jeg tænker, vi kigger på en... Ham der, den sure, han er gået. Kom til det plot. What the fuck? Hvor er dit plot? Claus, du sagde ikke ordet. Oh my god. Ej, det er rigtig sjovt at se det der ord, fordi jeg skal ikke Jeg er ikke Men Claus, man må jeg er ikke ikke gay, jeg er jo. Men Det er man må altså meget ikke bedre. bande. Okay, man må altså ikke bande. Ja, det ved jeg godt. Ja, så. Du må ikke sige ord. Gerne sige, hvad sker der? Hvad sker der? Jeg bliver lidt... Ej, ved du hvad? Det skal jeg ikke læse. Hvad stod der? Er du i tvivl? Så jeg er i sporven. Okay, jeg går til sporven. Hvem har sagt det? Hvad tror du? Nej. Jeg må ikke håbe, at han laver nogle narstreger. Nej, det må man nemlig ikke. Jeg må ikke lave narstreger. Nej. Det er forbudt. Det er lidt dårligere, det ikke. Ham den sure. Ham den skræmmende er her. Han kommer. Laurits, du gætter Nå, hvad må der sker? It's... rent faktisk ret højt. Har du tænkt over det? Det er bare lige noget video. Vi skal over til 84. Hvis nu at den her video, den ikke er den, der kommer op. Men det er det, Alexander. Jamen, den er jo pissegod allerede. Der er allerede... Ja, det ved jeg godt, Alexander. Men nu er der gået 23 minutter, og nu starter vi. Ja, skal vi gøre det sammen? Vi mødes i vores dejlige hus. Hej alle sammen, jeg sætter lige min. Okay, nej, men Laus, du må ikke, jeg kommer ud af. Jeg kommer tilbage. Men skal jeg runde den af med et lille golden apple? Bare rundt den af. Klar, 3, 2, 1, go! Rundt den af. Okay. Vi ses! Nej, vi vil bare gerne sige tak, fordi I så med på videoen. Det var en Ja. fornøjelse, og at I så med. Så Ja. Og vent, inden vi afslutter. Så kommer ham den sure fyr der. Nej, Nu trykker jeg på ham. Ej, han er bare skræmmende. Ja, han er lidt skræmmende. Der er ikke andet der. Ja, Men nu har jeg i hvert fald 2 hjerter til næste gang. Ja, men vi vil bare sige tusind mange gange tak, fordi I gad at se med på den her video. Det var mega hyggeligt, og det er første gang, vi laver det her. Ja. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Og I må meget gerne smide den her video, like, hvis I lød den.
Og I må abonnere, hvis I fik lyst til det. Ja, men hvis I bare sidder og keder jer, nej, det gør I ikke med vores videoer. Nej, I kan godt sidde og kede jer. Det kan I godt. Ja, sæt noget lava i mig, fordi så brænder jeg ikke. Hvorfor har du ikke taget lava med? Det var det vigtigste, jeg sagde til dig, da du gik i Rema. Du skulle i Rema, og jeg sagde, du skulle købe noget lava. Og du har ikke købt lava. Jo, det kan man. Det var udsolgt. Hvorfor kan jeg så gå ind i Rema og tage lava med hjem? Jamen Lars, Hvorfor gik du lige igennem mig? hvorfor gik du lige igennem mig? Jamen, Hvis I må Ja. meget gerne abonnere, hvis I synes, at vi har fortjent det. ja, og så ses vi bare. Farvel. Hvordan pause, man?